producerer altså ikke bleer. Det er der mange, der tror, men det gør det altså ikke. Vi producerer fiber. Selvfølgelig skal du spise gulerødderne i dag, og mærke dig disse ord. Kommer de ned, har du godt af dem. Kommer de op igen, har det jo ingen skade gjort. Vi brugte de sidste 6-7 år indrømme og ikke at lave innovation. Fyrtårnet i Blåvand. Og da jeg kastede den sten, så vidste jeg altså ikke, at jeg ville ramme vinduet helt deroppe. For helvede, jeg er træt af det!